rytteren sidder korrekt. Okay? Og så er den ikke længere, det kan man ikke diskutere. Over på den spanske rideskole i Wien, dem der skal arbejde her, når de kommer i lære, de bliver lanceret halv til halvanden år, inden de får lov til at få fat i tøjlerne. Og det er uden bøjler og uden tøjler, det foregår. Indtil de sidder rigtigt. Det fortæller egentlig lidt om, hvordan det burde være. Okay? Vi begynder jo at lave en masse sjov og ballade, inden vi egentlig kan ride, men det bliver vi sgu nødt til, for ellers så holder alle folk jo. Hold den igennem. Ja. Og vi har højere galop igen. Den bliver bedre til de anspring. Det gør den altså. Det er rigtig dejligt at se. Bravo, lige der. Hælene ned. Og så tager vi venstre galop. Igen dejligt at se, at den egentlig forholdsvis hurtigt reagerer og kommer i galop. Super. Prøv at galoppere. Næste gang du kommer over her, over til H-del, forbi dommertårn, så bare følge hovslaget. Og så det op ved V, så tager du en lille volte udenom den røde okse og den lodret ved siden af. Bare lige udenom støtteren. Men den skal holde balancen i galop, så må du sådan selv føle, hvor meget du kan gøre. Nemlig, og så lige ud igen. Og når du så kommer op, og hele tiden så siger du til dig selv, jeg rider kroppen hen mod hovedet. Der går den godt. Det er jo super fint. Nu begynder det at ske noget godt. Det må det er. Og sæt lidt op igen. Og husk, hvis du der driver, så driver du, fordi du vil bruge hånden. Du lader den ikke løbe stærkt. Husk dig i går, vi ikke løb den i gang. Det hedder anspring til galop. Ikke til løb. Ja. Sæt det ned. Føl dig ned i galop anspringen. Ikke pludselig, så når ud. Føl dig ned, mens du holder fat i tøjet. Du holder sammen om. Ikke stærkere, ikke stærkere. Må du helt lidt op der. Ja, nu gør vi anspring. Ind ned igen. Ja, den går altså rimelig godt til nu. Bravo. Nu er vi på vej. Kom. Rigtig. Nu er vi på vej. Og lige det der nu med anspringen, der kunne du godt have brugt den lange pisk. Du havde jo ikke til anspringen, men nu den ikke reagerer, så lige at få den lidt op på dubber. Men det er jo ikke ved at vide vildt fra det. Løb var det. Og så ja tak. Du har god balance i galoppen, så kommer vi over på. Galopspringen længere og kortere. Så kan vi kun balancere. Det bliver vi jo nødt til for at ramme springene igen for tæt. Ja. Hold sammen om. Ja, okay. Vi tager alle med nu. Flot.
skal volde. Okay. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2,